Hej og velkommen til min fremlæggelse omkring energikilder. Jeg har valgt kulkraft, vindenergi og vandkraft. Da kulkraft det skulle vi, og vindenergi det er meget essentielt for Danmark, for det bruger vi rigtig meget. Og så vandkraft, fordi jeg synes det er en spændende energikilde. Dog er den ikke særlig anvendelig i Danmark, fordi vi har et så fladt landskab. Den første er kulkraft. Måden hvorpå kulkraft virker er, at der er sådan en kulbeholder, hvor så kullet bliver så transporteret ned i sådan en ved hjælp af sådan et konvejerbælt, bliver transporteret i sådan en blender, der blender de her kulstykker til sådan nogle sådan nærmest kulpartikler, som så bliver sprøjtet ind altså så bliver så sprøjtet ind og bliver så antændt. Og det er lidt ligesom inde i en cylinder ved en bil, hvor benzin bliver sprøjtet ind og så bliver forstøvet inde i den her cylinder, og derfor er meget mere antændelig. Og den her meget varme ild varmer så nogle rør op, hvor der er noget vand i, og det her vand fordamper så, eller koger så og fordamper og kommer ind i sådan en turbine. Og i den her turbine, så sidder sådan nogle propeller, eller nogle modstande, der så drejer rundt, når der bliver ført damp igennem, fordi dampen vil gerne opad, eller i hvert fald ud ved et lavere tryk. Og det får så de her turbiner eller de her propeller til at dreje rundt. Og den sidder så sådan en kardanakse eller en eller anden akse, der får ind i den her generator, der sidder en magnet og en spole, og så ved hjælp af induktion bliver det så elektromagnetisk strøm, der så bliver ført ud i elnettet, ud til os hverdags, os borgere, der så får gavn af det. Og det her vand, der så kommer fra, der så er blevet drejet damp, det kommer ud i sådan en kondensator, eller kondensor, som det hedder på engelsk, og altså kondenserer så, og så bliver det ført ind igen i det her kredsløb. Men det man også skal gøre, ligesom man gør ude på studieværelset, det er, at det her varme vand, det bliver så ført ud, og så kommer det her ud som varmt vand til for eksempel os, altså det er så det varme vand, vi får fra sådan, ud til Borg i Aarhus fra studieværket, så man kan også bruge det på den måde. Pissmart. Og her er det bare et billede af den her generator, hvor du kan se, at damp kommer ind her, og så sidder de her turbine blades, som var det der propeller, jeg snakkede om, som var ikke helt rigtigt. Og de bliver så drejet rundt på grund af, at de har sådan en vinkel, så når dampen kommer ind, så vil de så blive ført til en af siderne. Her er så meduret. Og det så sidder på sådan en akse her, hvor det sad, det forklarede jeg lige før, men det er sådan her, det ser ud på en pænere måde. Og hvor stor procentdel af vores energibehov dækker kul. Og i Danmark, der er det faktisk ikke særlig meget, i forhold til hvis man ser over hele verden. I Danmark er det kun 19%, det blå heroppe. Men ifølge verden, der er det 30%. Og enheden her, TOE, det er tons olieekvivalent. Så det vil sige, at 1 ton, det vil sige 2% af vedvarende energi, det er så 2% af den energi, som 1 tons olie kunne give. Og vi kan så se, at det er 30%, og det er rigtig meget. Og hvis man så skulle opskalere det til at dække det hele, det vil kræve rigtig meget. Og jeg vil så komme ind på, hvad det vil kræve, og hvilke fordele og ulemper det vil komme i næste slide. Forulemper ved kulkraft. Man kan sige, at kul giver en meget stabil elproduktion. Altså, hvor man ligesom skal, det ved jeg kommer ind på vindkraft lige om lidt, men du kan hele tiden, du er ikke afhængig af, der skal blæse meget, du er ikke afhængig af, der skal være solskin, og du er ikke afhængig af så mange andre ting. Du kan ligesom altid brænde kul. Og altså, omkostningerne for at gøre det her, det er faktisk ikke særlig dyrt. Og de her kulmarkeder, der sådan er i forvejen, de er ret etableret, og det er blevet ret billigt, og det er meget sådan velfungerende. Det er ligesom rundt omkring i verden, og det er ret billigt efterhånden. Men man kan sige, at kulkraftværker leder utrolig store mængder CO2, og det er det, vi er jo meget ops på her i vores samfund, et land som Danmark. Og mange af de moderne kulkraftværker, der er rundt omkring i verden, de er forældede.
Man kan finde mange nye, moderne kulkraftværker, hvor der ikke udleder særlig meget CO2, men de er meget dyre, og hvis man skal til at begynde at lægge alle dem om, så vil det være rigtig dyrt. Så mange af de kulkraftværker, vi har, er forældet og udleder alt for meget CO2. Og alene bare det billede, jeg har taget her, det er fra et kulkraftværk i Polen, hvor man bare kan se, at det er sort, og det flyver ud med røg. Og det er meget sådan, hvad skal man sige, sådan... Shit, jeg har lavet en fejl. Undskyld, jeg har lige lavet grimt lidt, hvor jeg ikke kan se mit skab. Sådan der, undskyld. Men det er også bare et billede af et rigtig sådan, hvad skal man sige, sådan et, et billede på, hvad mange folk forbinder med kulkraftværker. Og altså, man kan også sige, at sådan, min egen erfaring, det er, at hvis vi har Studstrupværket, hvis du har der ved Kalvig bådehavn, der kan man se, at bådene, der ligger der de der hvide både, man kan sådan se, at det langsomt bliver lagt sådan et lag af aske, eller ikke aske, men af forbrændingsmaterialer, eller ja, restprodukter, der kommer færdige, og det er jo ikke, det forurener naturen omkring sig, og det er jo ikke særlig ønskværdigt. Og hvis man skulle skalere det op til at skulle dække hele verdens energi, så kan man sige, at det vil udlede utrolig meget CO2, og det er vi ikke særlig glade for, fordi det har vi gjort nok af, og vi prøver ligesom at vende den anden vej. Så man kan ikke det er kulkraft, man går væk fra, og man vil gerne hen i en mere bæredygtig energiretning. Det næste jeg havde valgt, det var vindmøller. Fordi vindmøller er, jeg ved ikke om vi er det land i verden, der producerer mest strøm med vindmøller per indbygger, men vi producerer i hvert fald rigtig meget med strøm med vindmøller i Danmark. Måden hvorpå vindmøller virker er, at du har hele vindmøllen, der er et tårn, og så er der den her nacelle, som faktisk er, hvad skal man sige, hovedet, knoppen, og så har vi den her rotator, og så har vi de her 3 vinger. Ovenpå har vi en vindfane og en hastighedsmåler. Den her vindfane kan registrere, hvor vinden kommer fra, og vindhastighedsmåleren kan selvfølgelig registrere, hvor hurtig hastigheden er. Vindhastigheden. Og det vil sige, at vindmøller kan rotere den vej, hvor det er mest optimalt, at hvor de kommer direkte imod vindmodstanden. Og hvis der blæser rigtig meget, så kan de rotere vingerne, således at hvis vindhastigheden er meget høj, så skal de selvfølgelig rotere, så der er mindre overfladeareal, så de ikke bliver påvirket så meget. Og hvis der er meget lav hastighed, så roterer de ud, så der er så meget som muligt, så det er optimalt. Og vingerne er opbygget på samme måde som for eksempel et skibssejl eller en flyvinge, at der, når vinden kommer på, så bliver der dannet et undertryk på den ene side, som så driver fremdriften. Ja. Og her er et lille billede af nacellen og rotatoren, og man kan se, at det er den her del, der drejer rundt. Når den drejer rundt, så er der en lang, så kommer man ind i den her, hvad skal man sige, gearkassen, der er herinde, hvor der sidder nogle tandhjul, der sidder først et stort tandhjul, der så hvor der så sidder et lille tandhjul koblet på. Og det vil så sige, at når det store tandhjul drejer en gang rundt, så det lille tandhjul så bliver så tvunget til at dreje en del flere gange rundt. Jeg ved ikke lige præcis hvor meget. Men det lille tandhjul, der drejer rigtig hurtigt rundt, det bliver så ført videre af sådan en kardanakse her, eller kardanspind, jeg ved ikke hvad det hedder på pænt, ligesom en bil. Hvor så det kører ind i den her generator, hvor det på den generator fungerer som samme, som det gjorde i kulkraftværket ved induktion. Og det bliver så lidt ned igennem kabler til elnettet, så det bliver ført ud til alle mulige steder. Og ligesom hvis vi har hvor det ligger ude i vandet, så bliver de ført ret langt, de her elkabler. Ja. Energiforbruget eller hvor meget energi dækker vindmøller. I Danmark ligger vi enormt højt og ligger på omkring de 42-43% om året. Og det betyder faktisk, at der er flere dage om året, hvor al energi kommer fra vindmøller. Men i hele verden var i år 2015, var det kun 2%, der lå med 2%, der lå med vedvarende energi.
Og deri ligger vindmøller en del af det, som kun er omkring 1% eller under det. Så det ligger enormt lavt verden over. Og ja, men i Danmark er vi meget stolte af det, vi skal sige, hvor meget energi vi får ved hjælp af vindenergi. Og der er også planer om at bygge flere vindmøller. Det går vi meget op i Danmark. Og 2020-planen for EU har Danmark allerede mødt med at have nok vedvarende energi, så det er rigtig fint. For og ulemper ved vindenergi. Man kan selvfølgelig sige, allerførst, så udleder vindkraft eller vindenergi stort set ingen CO2. Selvfølgelig, når man siger CO2, så er det når den bliver konstrueret, og den bliver bygget, og det er det, der skal til for det. Det udleder selvfølgelig CO2. Men allerede efter 4 måneder, så har en vindmølle givet den energi, det vil svare til det, den bliver brugt på at blive bygget og konstrueret. Så det er jo rigtig fint. Og den har jo ingen brændstofomkostninger i det, den bliver båret af vinden. Og så er der nogle ulemper. Og ulemper er jo, at den har meget store sådan, investeringsomkostninger. Så det er jo ikke sådan, at man lige går ud og køber en vindmølle. De er rigtig dyre. Og så er det største problem, det er jo, at det afhænger selvfølgelig af, at det blæser. En vindmølle kan jo ikke, den er afhængig af, at der er en konstant blæst. Og det er derfor, at man ikke, at hele Danmark ikke vil kunne føre alt, og det skal jeg komme ind på bagefter. Men det afhænger af, at det blæser. Så det vil være svært. Og folk, de synes, at folk, der bor tæt på vindmøller, de synes, at det er en gene i landskabet, og at det forårsager meget støj. Men faktisk så producerer det kun er det kun omkring de 42-44 decibel, så det er ikke sådan super meget. Men det er jo klart, at hvis det blæser meget, så er der sådan en konstant susen, som folk er træt af. Og hvis man skulle dække hele verdens behov med vindenergi, så vil det være indtil den dag, hvor man kan opmagasinere elektricitet, så vil det ikke være muligt, fordi du kan ikke være afhængig af, at det blæser, for det blæser ikke konstant. Så det vil være et skridt på vejen, og det vil være rigtig godt for miljøet, fordi det udleder jo nærmest ingen CO2. Men i det er meget dyrt og meget besværligt at opmagasinere elektricitet, så er det ikke muligt. Man har lige nu forsket i, at undersøgt, om man kunne dele strøm, hvor man lavede nogle øer ude i havet, hvor man lavede sådan nogle vindmølleparker, hvor man så kunne dele strøm. Det var Danmark, Norge og Holland og England, der kunne dele det strøm, det kunne. Så det er jo et skridt på vejen, at man så kan tage nogle steder og dele det lidt mere, men det vil stadig være problematisk. Jeg kan se, at tidsmæssigt, så når jeg ikke vandenergi, fordi det bliver for langt, men helt overordnet så er vandenergi, det fungerer på de samme principper, hvor vand fra det højere liggende sted går ned og kører igennem en turbine, og får så vandet, der går så nedad, for den her turbine til at dreje rundt, og det ved hjælp af induktion får det så strøm. Og det er jo selvfølgelig heller ikke, det udleder selvfølgelig heller ikke noget CO2, og det er også meget billigt i drift, men det er selvfølgelig dyrt, det er meget dyrt at bygge en vandenergi, og du kan heller ikke opmagasinere det til, eller du kan heller ikke skalere det op til hele verden, fordi det er ikke alle steder, der du har højere liggende vand, så det vil være svært for mange. Altså et land som Danmark vil for eksempel ikke kunne gøre det, så det er ikke så godt, men det er meget bæredygtigt, og de steder man kan gøre, såsom Norge og lande omkring Alperne, er det rigtig gode ting, og et land som Norge får nærmest stort set udelukkende strøm fra vandenergi.